En kamp fuld af pep, kan man tillade sig at sige, når Barcelona har besøg af Manchester City. Pep Guardiola tilbage i Barcelona med sit nye hold Manchester City. En kamp, hvor City på forhånd er en lille smule presset efter pointtabet oppe i Celtic. Ja, altså det må man sige. De kan faktisk dårligt tåle at tabe begge kampe mod FC Barcelona. Så er de alvorligt under pres. Ja, det er nærmest bare den ene, så er de jo efter. Ja, altså det er nogle toffe kampe, de går ind i Manchester City, og jeg synes ikke, at de er for alvor langt nok i processen under Guardiola til, jeg synes, de udgør en trussel mod FC Barcelona. Særligt hvis Barcelona igen råder over Messi, som jo lige ligger og vipper lidt skadestilstanden og helbredstilstanden. Ligger sådan lige og vipper lidt, hvornår de tør bruge ham igen i FC Barcelona. Og de har også historisk krammet på City, har vundet over dem de gange, de har mødtes i Champions League. Så mit spil går på, at jeg tror, City har noget, der kan ryste en noget shaky FC Barcelona defensiv. Barcelona vinder. Begge hold scorer. Jeg har også fedt ud til hjemmeholdet Barcelona. Jeg synes, de ser stærke ud, som du siger. Ja, fire gange har de mødt hinanden i 14 og 15 i knockout-fasen i Champions League. Alle fire kampe endte med sejr til Barcelona, både ude og hjemme. Det var ikke store sejre. Det var tætte kampe, hvor der faktisk blev scoret i begge ender flest gange. Alligevel så er jeg fedt ud til, at Barcelona godt kan vinde med mere end et mål. Jeg spiller det som Asian Handicap, så bliver det en et mål sejr til Barcelona, så er pengene retur. 2-0-3-1, så er der altså gevinst til mig. Ja, og det var nogle tætte kampe. 1-0, 2-1, 2-1, 2-0. Men det var i knockout-fasen, og det her er stadigvæk kun i gruppefasen. Vi så et Barcelona-hold, som Gladbach havde rigtig godt styr på i 70 minutter, og da de så ikke havde styr på dem længere, så vendte Barcelona 0-1 til 2-1 i Tyskland. Det vidner også om, at forsvar er ikke noget, der er i fokus hos nogen af de her to hold, så jeg tager det halve af, hvad så kan han spiller. Jeg nøjes bare med at spille på, at begge hold går over på tavlen. Sådan vurderingerne her for os, når der altså er en storkamp i Barcelona mellem FC Barcelona og Manchester City. We'll be right back.